Hej, jeg hedder Søren. Jeg er bestyrelsesforperson i Kaspergaards bestyrelse. Vi har lige haft repræsentantskabsmøde med et rigtig stort fremmøde. I alt 41 delegerede mødte op i dag. Jeg tænker, det er en af det højeste deltagerantal, vi har haft nogensinde. Så det varmede virkelig at se så mange folk. Vi havde et stort punkt på dagsordenen. Det var, at vi ønskede en stor vedtægtsændring. Faktisk, det var mange ændringer, og i hovedtræk handlede det om, at repræsentantskabet skulle afskaffes, og i stedet for skulle bestyrelsen fremover være øverste myndighed. Det er selvfølgelig noget, der er mange følelser i. Det var døveforeningerne, der i sin tid var med til at stifte Kaspergaard, og nu bliver det pludselig frataget den medindflydelse, de har haft. Men der var rigtig gode dialoger med alle de foreninger og alle organisationer har der faktisk løbende været dialog, og folk kan godt se, at i dag er det en ny tid, og det var en nødvendighed. Vi har lige haft afstemning, og alle 41 personer, der var til stede, stemte ja for denne store vedtægtsændring, og repræsentantskabet findes nu ikke længere. Så i dag er en helt historisk dag. De sidste 50 år har der været et repræsentantskab, men det har vi ikke fremover. Vi er dog helt sikre på, at det er den rigtige beslutning for Kaspergaard, når vi skal se på, hvad der er allerbedst, og hvordan vi klarer os bedst i fremtiden. Så vi også kan fejre 100 års jubilæum om 50 år. Så en kæmpe stor tak til de delegerede, der kom i dag, at de bruger deres lørdag på at komme her og give en stemme, og at der var opbakning fra alle. Også en stor tak til alle, der har været med til at stifte Kaspergaard i sin tid, og som igennem tiderne har brugt stedet.